Hej Katrine. Hej Mogens. Du er blevet lidt sur her til morgen. Ja. Hvorfor er du det? Fordi jeg var nede på et morgenbrød nede hos Van Havn. Og hvad er der specielt ved Van Havn? Og hvad er det lækreste brød, man kan få i byen? Ja. Det er også ret dyrt, men det plejer bare at være så godt. Og du købte 2 ting. Du købte... Jeg købte 3 boller. Deres Van Havn, deres italienske boller var udsolgt, men så tog jeg sådan nogle andre. Hun havde lyse boller, sådan nogle brødchen, tror jeg det var. Og de var udmærket. Og så skulle jeg have haft tebirkes, men de var udsolgt. Og det var lidt ærgerligt. Men så tænkte jeg nok, okay, så må jeg tage croissanter. Ja. Og så købte jeg 3 croissanter også. Ja. Men så, nu her, når vi sidder her og skulle spise croissanterne, så for det første, når man tager fat i sådan en croissant, så vejer den ingenting. Må jeg lige prøve her? Ja, hold da op. Den er lige ved at lette. Der er ingenting i den. Nej. Og så tænker man, gud, det kan ikke være rigtigt. Er det sådan en fra tankstationen? Og så, når vi tager en bid, så må vi konstatere, der er ingen substans, der er ingen smag. Den er fuldstændig, det er bare luft. Dødssyg, tør pap. Du har vejet den. Og så tænker jeg, nu må jeg veje den, fordi det føles som om den ingenting vejer. Så vejer den 49 gram. Ja. Jeg ved ikke, hvad en croissant plejer. Men har du købt... jeg kan mærke, når man tager fat i den, så er den helt galt. Har du købt croissanter der før? Ja, og de plejer jo at være så gode. Og din mor plejer også at købe det. Mor plejer. Så I har købt i flere generationer. I årevis. Din datter har også lært at... Ja. Vi elsker dejlig brød fra Van Havn. Hvad er der så sket her? Det ved jeg jo ikke. Jeg er jo helt rystet. Ja. Det er første gang, at jeg får sådan en skuffelse med brød dernede, fordi jeg synes, det plejer at være godt. Hvad vil du gerne have? Hvad vil du gerne have? Hvad vil du gerne have nu? Du kan godt finde ud af, hvad der er sket. Ja, jeg vil godt finde ud af, hvad der er sket, og så kunne jeg godt tænke mig, at de begynder at lave de ordentlige croissanter igen. Og så tænker jeg jo på, om det også er gået ud over andre ting i deres sortiment. Ja, om de er begyndt at slække på kvaliteten. De er begyndt at lave sådan noget tankstationbrød. Okay.